I like to max it, max it. Kan det maxes? I like to max it, max it. I like to max it, max it. I like to max it, max it. Kan det maxes? Hej alle sammen, velkommen til Kan det maxes. I dag skal vi lave boller i Karø. Det bliver mærkeligt i dag. Jeg tror, det bliver den klammeste Katamaxes umiddelbart. Inden vi starter, skal vi lige huske at gøre reklame for den her. Når jeg rammer 50k, så spiser jeg den her sindssygt stærke vingummi her. Vingummi bamse er det faktisk. Og ja, det skulle være verdens stærkeste. Jeg når desværre ikke at springe faldskærm i år. Vintersæsonen den rammer nu, så ja, jeg ved godt, jeg har lovet, at jeg vil gøre det, når jeg ramte 50.000. Men det kan simpelthen ikke lade sig gøre. Der er ikke nogen danske firma, der laver det her om vinteren. Så det må blive til 60.000, og så er du måske et eller andet 100.000, så kan vi lave det sammen. Ja, så, eller så, eller det sammen. Okay. Så men i hvert fald 50.000, så laver jeg den her. Men vi skal lave boller i Kai. Nå, vi starter med farsen her. Og det bliver jo spændende, vi skal simpelthen koge kød i max, så vi får al kraften ind i, ikke? Det ville man jo selvfølgelig normalt gøre med vand, men det gider vi ikke. Det er jo ulækkert. Det er jo kedeligt. Vand, det er også noget at fiske boller i, ikke? Så vi starter lige med lidt salt og sådan noget. Skal vi have lidt vedemel i, jo? Oi. Laver du tit boller i Karø til damen derhjemme? Nej, men jeg fik det, da jeg var yngre. Der kunne jeg faktisk godt lide det. Ja, det er en rigtig klassiker. Jeg var faktisk lige nede og læse lidt facts om den. Det er en ret fra 1930 faktisk i Danmark. Okay. Det er lige ekstra bonusinfo. Jeg har nogle hvidløg i, det kan vi godt lide. Men jeg tænker så, i dag så kan du lære, hvordan man laver sådan en ret til damen, nu du er flyttet hjemmefra. Ja, så er du stor dreng. Er det dig, der er manden i køkkenet? Eller? Jeg laver bare toast til mig selv. Overspringshandlinger, ikke? Du kender det jo, Randy. Så jeg kan godt lige at give lidt karve også her. Nå, så skal vi egentlig bare lige ælte det. Jeg har vasket fingre her, og så lige du ved, ikke? Så kører jeg det bare ind sådan lidt, ikke? Kan du se, så bliver det mod der. Prøv at høre. Hvad fik du til aftensmad i går? Jeg fik toast. Vi kunne sgu da også lave noget banæs med Max. Max banæs. Og husk også at skrive ned i kommentarfeltet, hvad jeg skal lave til næste gang. Jeg lytter altid til jeres idé. Den her idé med boller i Karø, det var faktisk jeres idé. Så skriv endelig ned i kommentarfeltet. Så normalt, så skal man stille dem ind i køleskabet en halv time. Det gider ikke. Overspændtagning. Lige meget. Fuldstændig meget. Vi skal have noget Max op at koge. Den her er lidt spændt på, må jeg indrømme. Spørg med, at hun får meget i, så det ikke bare blager op, ligesom sidste gang. Ja, det er rigtigt. Jeg tror ikke, der skal mere ind det der. Går det godt med flytningen, du har flyttet hjemmefra? Ja, jeg er blevet stor dreng. Ja, vi har været ude og bruge en masse penge. Du købte vaskemaskinen, hører okay. Jeg. Ja, ja. Nå, men så former vi bare lige vores kødboller her. Nå, vi skal have kogt vores karvebøller her. Så det er jo bare ned i maxen. Er vi spændt på, hvad der sker, om det sker eller andet her? Hva? Det lyder godt. Ja, det dufter også godt. Det ser da meget godt ud, prøv at se. Det bliver allerede helt hvide her, prøv at se. Fuck, det er underligt det her. Det er lækkerier. Hvad tør man at spise det i dag? Sidste gang fik vi racer med, jo. Ja, det er sådan, vi er ved at blive vant til det nu. Ja, præcis. Det ser faktisk meget lækkert ud. Det ligner sådan nogle små hjerner eller sådan noget. Vi skal have noget salt i. Så vi skal lige have gang i den her til risene herovre. Dufter faktisk meget godt. Sådan noget kanel eller sådan noget. Vi prøver på lige at lukke til. Ja, det er sådan lidt juleagtigt. Hva? Godt med Max her. Bagefter, når vi skal lave karrysovs, så bruger vi alt væden fra kødbollerne her, så vi får rigtig smagen ind i det, ikke? Den legendariske poseris. Så kan vi få gang i vores karrysovs her. Der har vi lige taget noget smør, som skal smeltes. Hvad skal vi lave næste gang, Fulde? Lasagne. Jeg har faktisk fået en pastamaskine nu. Okay. Så vi kunne faktisk godt lave lasagneplade på den. Så vi laver den helt fra bunden af med Max. Giv videoen et like, hvis I synes, det er en god idé. Hvad hvis verden løb tør for vand, og der kun var Max tilbage? Så kommer jeg faktisk til at redde liv på den her kanal. Jeg elsker Kai. Godt nede på den lokale kineser, ikke? Så en god racermave. Så er tricket lige at få varmen godt op i smøret her sammen med Kai, så det kommer godt ind i. Lige om lidt skal vi have Maxen over i her, og så skal vi lave sådan en lidt tykkere sovs, som vi så også jævner med noget mel. Det ligner jo kraftigt med sådan nogle mørke kartofler. Det er ligesom, da vi lavede pasta, der kommer også det der sorte noget. Jeg tror, det er alt smagsstofferne og sådan noget, der ligger der. Nå, så har kødbollerne været i gang i en kvarter cirka. Det er sådan cirka det, de skal have. Men vi skal da lige se, hvordan den ser ud indeni og sådan noget. Vi tjekker lige om, at... for helt sent, se varmt det der. Det er sgu da meget lækkert ud. Det ligner, de sådan lidt ristet ud, ikke? Ja, er det sådan noget oksejørn? Ja, det er sådan noget svinekalvekød. Ej! Prøv lige se, mand! Okay. Vi venter med at smage det, ikke? Så skal vi have vores ris. Nu smager vi bare ned i maxen der. Så skal de have et kvarter, hvor det bare står og koger der. God løb på. Så skal vi have lidt hvede i vores karrysovs her. Lidt max her. Helvede da. Satan fyre.
der sker der for det? Når man lige skal spille smart med shaken her, så... Ja, har lige lidt. Er den god nu? Prøv lige at åbne den. Ja, den er skide god. Så bare ned, bare ned med den her. Bare en, lille, en lille smule af gangen. Ikke så meget. Ikke for meget, ellers så klumper det. Sådan, det er fint, det er fint. Men det er sådan, ja, nu begynder cremen at komme, ikke? Og nu kan du se, hvordan farven den ligesom, det der brune noget, ikke? Mm. Det er med livet som indsats. Så er vores ris færdig. Det vil lige... Okay, det er spændende det her. Nå, vi skal bare til at prøve koldt låget på, og så lige lave den løge her. Mm. Prøv lige at se herovre, mand. Det ser fandme da godt ud. Når du skal endelig lade, skal lave sovs, så skal det være tyk, ikke? Ja, ja. Så er der brunet ris. Ej, du skal lige klappe den ud. Det er spændende i hvert fald. Den helt dyre sovs her. Mm. Så husk godt med sovs på der. Nå, ja, jeg skal nok. God med creme på. Mm. Jeg har alt sovsen, ikke? Ja, ja. Det er sgu da meget lækkert, hva'? Tror du, den kan få over en stjerne? Måske. Det kan jo være, den bare sød. Altså, jeg kan jo bare lige søde ting, som I nok også ved. Vi skal simpelthen smage. Jeg starter lige. Vi har bare lavet en enkelt eller anden retning her. Åh, man ved næsten ikke, om man tør, vel? Fordi man får jo fandme tyndskider af muligt her. Jeg skal have lidt kød med her. Yes. Og lidt sovs og lidt ris der. Jamen, velbekomme. Ej, det er meget sødt. Altså, den virkelig... Åh. Det smager faktisk af boller i karry, men der er bare for meget sukker i. Det kunne være, man skulle have undgået. Hvis man bare kogte det i vand, og så måske lavede lidt max i sovsen, så tror jeg godt, den kunne gå. Den her, den er lavet 100 i sød. Altså virkelig, virkelig sød. Kan du smage? Ej. Nå. For helvede, hvor er det sødt. Ej, helt ulig, det smager som sådan noget eller andet julemad eller sådan noget. Vi skal give din karakter for det. Nej. Vil du starte? Kan man behøves jo overhovedet give karakter, det var jo ringende. Så var det så det 0 stjerner. En halv stjerne måske. En halv stjerne. Ja. En halv max. En halv max. Det er det faktisk uspiseligt. Det må, ja. Det må vi sige. Ja, den er ikke god. Sit maxet. Kan det maxes. I like to max it, max it. I like to max it, max it. I like to max it, max it. Kan det maxes. Ja, okay, maden den var simpelthen så ulækker, så vi bliver simpelthen til lige at køre på McDonald's her. Også lidt afsløring, sådan, hvad der skal ske på kanalen den kommende tid. Mig og Fulli, vi er faktisk ved at arrangere en tur til Egypten. Vi vil rigtig gerne ned og dykke. Og ja, vi skal muligvis til et møde næste uge, og så håber vi, at det kan komme på plads, sådan, så vi kan lave en masse fedt content dernede fra. Vi snakker jo om på et tidspunkt, at vi skulle have sådan et dykkerkort der. Ja, vi vil sygt gerne have sådan et dykkercertifikat. Har du stillet chili cheese tops i en box? Altid. Always. Ej. Og jeg har bestilt. Der er en super cheese. Ej. Jeg har simpelthen bestilt en big tasty bacon selvfølgelig. Hvad ellers? Der er en del af jer, der har efterspurgt, om man kan downloade nogle af de billeder, jeg tager på mine ture og lægge op på min Instagram. Nu har jeg faktisk lavet en mappe inde på Google Drive, som I har adgang til. Der er et link ned i beskrivelsen, og der kommer jeg løbende til at lægge nye forskellige billeder op. Hvis I skulle have nogle ønsker, som I gerne vil bruge som baggrund, jamen, så skriv endelig ned i kommentarfeltet, så skal jeg nok prøve at se, om jeg kan finde dem og lægge dem op i mappen. Jeg vil efterhånden lade runde her vloggen af. På torsdag kommer der en ny vlog. Jeg skal ud og optage noget ret fedt på onsdag. Jeg skal ud og køre med noget sportsvogn og ja, noget forskellige fedt content. Så det er godt glæde til, at det bliver rigtig, rigtig fedt. Jeg har ikke lavet så mange vlogs her på det seneste. Jeg var i USA, og der lavede jeg rigtig, rigtig mange vlogs. Og var rigtig træt, da jeg kom hjem, så jeg havde lige sådan brug for at koble af. Og ikke lave noget content i et stykke tid. Nu kommer der noget content igen, så jeg håber, I vil følge med. Det var alt, hvad jeg havde til jer i dag. Jeg håber, I nåede dagens vlog. Vi ses. Ha' det godt. Hej.